gøres, inden du smadrer hele lortet i. Krop efter spænding på spring kryber, hvad der måtte komme i fling. Dit liv det er rock, men det er mest ingenting. Og alt det intet gør dig mere plingeling. Ja, plingelingeling. Du søger action, men du kører i ring. Jeg synes ikke, der er ret meget livsglæde i de folk, der junker og drikker og bare hænger på spillebarn og sådan noget. De kan måske godt se glade ud og grine og sådan noget, ikke? Men det er ikke noget, de selv skaber, vel? Det ved ikke, om man kan livsglæde, vel? Når det ikke er noget, man selv skaber. Det er en slags junk, ikke? Står bare og suger en masse indtryk, enten fra et videobånd eller en spillemaskine eller et eller andet til sig, ikke? Det synes jeg ikke er livsglæde. Også noget med, altså folk, de går ikke i biografen for at se en film eller for at se et eller andet specielt, de kan lære noget af, vel? Stående er sådan, at folk, de går bare i biografen for at få tiden til at gå, ikke? Selvfølgelig for at tænke de to timer, de sidder derinde. Men altså, det er også noget at gøre med, hvad der går i biografen, ikke? Fordi der er sgu mange film, som har en dårlig infiltration på unge og sådan noget, det. Altså voldsfilm og sådan noget, ikke? Og lige sådan en video, ikke? Altså sådan noget kører der bare, det er døde ting, ikke? Som man henvises til, som man ordentligt købet for plade sine kroner på. Det er jeg. Hvor mange timers video ser du om dagen? Her, det er meget forskelligt. Men mindst et par film om dagen. Og måske tre, og det er svært til cirka 6 timers film om dagen. Får du mange på besøg, der ser video sammen med? Det gør jeg. Jeg har mange kammerater, der kommer op og ser film. Og har kammerater, som også har video. Og de prøver også at få nogle videokopier af mig. Og laver meget med video sammen. Smarte forretningsfolk, de har så mange tekniske muligheder for at løse folks problemer efterhånden, så man skulle egentlig blive helt fri for at tænke selv, ikke? Altså, man kan købe enormt mange løsninger på sine problemer, og det mener jeg, altså, det er ret super, ikke? Fordi, altså, hvis folk ikke tænker selv, så er der også meget lettere at påvirke dem, ikke? Og så kan man påvirke dem lige som det passer bedst ind i systemet. Og så bliver folk passive, eller de bliver sløve. Jamen vi har da ikke, og det vil da også kunne konstateres, at vi har da ikke nogen ungdomsområder i Københavns Kommune, hvor vi ikke har løst alt, hvad der næsten er kommet. Der har ikke været, vi har et rådgivende ungdomsudvalg i Københavns Kommune. Og det består såvel af borgerrepræsentanter, som af ungdomsforeningsrepræsentanter.
Og der har man taget alle de spørgsmål, der igennem årene er kommet. Det kan man jo se, når man læser avisen, ikke? Altså, hvor stor arbejdsløsheden er, ikke? Og hvor dårligt unge har det, ikke? Altså, når de kommer ud og søger et arbejde, der er ikke nogen, der har brug for dig, altså. Kan du bare fisse ind og få din sjælshjælp, eller gå hjem til din mor, ikke? Eller hænge på gadehjørnerne, ikke? Vores samfunds største hensyn bliver naturligvis taget til de svageste, fordi de andre er der ingen grund til at tage hensyn til. Men udviklingen går den forkerte vej lige nu? Ja, på nogle områder. På andre områder går det den rigtige vej, ikke? Sådan kan vi jo ikke sidde med et enkelt spørgsmål, nej, der er et samfundsproblem. Til unge mennesker, der hænger rundt omkring. Flere og flere ryger ud i småkommunitet. Der går udviklingen den forkerte vej. Jo, det er da givet. Vi kan jo sige, at ungdomsforeningerne har på en eller anden måde ikke fået tilstrækkeligt tag i unge mennesker. Fordi det var ungdomsforeningen, der i væsentlig grad samlede unge op før i tiden. Hvorfor bruger de så ikke KC-center, hvis de går og keder sig? Nå, jamen det er jo også det, vi gerne vil have den til. Altså hvis vi siger, at der er nogle mennesker, som føler, at de skal være med til at dække et sådan behov, så kan de bare organisere det, og så er der plads til det. Hvis vi tager så de forskellige aldersklasser, hvad der kommer her i Medborgerhuset, der kan vi for eksempel grupperummene, det er hovedsageligt folk fra omkring 30-35 år og op efter, der bruger de forskellige grupperum deroppe til foreningsmøder og alt muligt. Men hvis vi tager kafeteriet, så er det jo hovedsageligt unge mennesker der fra en 13-14 år og så op til en 18 år, der bruger det. Jeg er sådan set kun kommet til det. Bordtennis og værksted, det interesserer os ikke. Hvorfor interesserer værkstederne? Nej. Vi har ikke noget at lave det op. Altså, vi skal ikke lave det. Du var bundet med en. Vi kunne lave vores knaller der, men vi kan ikke give knaller der ind i elevatoren. Så kunne vi jo godt nu. Det er de lidt sure, tror jeg. Altså, ja, bruger det. De bruger det jo. Hovedsageligt kun som varmestue. Og sidder og hænger over en enkelt sodavand eller et stykke lakrids der hele aften, ikke? Og så ellers kan de jo ikke rigtig sidde stille der, de unge mennesker der, så det er jo lidt af et problem at have så mange. Vi finder da også, det er da ikke altid, vi laver fis, vel? Der er mange gange, hvor vi bare sidder og snakker, ikke? Vi gør det jo kun, når vi synes personale, de er uret. Vi sad sammen om et bord alle sammen, ikke? Så sad jeg bare, og så havde jeg bare lyst til at slå en skid. Så gjorde jeg det, ikke? Så hørte han det derovre fra Mole der. Så spurgte han, hvem det var. Der var ingen, der svarede, fordi... Så sagde han, hvis det var, at vedkommende ikke fortalte, hvem det var, så... Men lukkede ret kraftigt. Så lukkede de kafeteriet, ikke? Så blev jeg nødt til at sige, det var mig, så fik jeg en uges karantæne. Og det var en hård uge. Hvis vi tager de aktiviteter, der er for de unge mennesker, så har vi jo som sagt anden sal, hvor vi har i starten, der startede vi med 4 bordtennis, men i dag, der har vi kun 2. Og det er jo fordi, at de unge simpelthen smadrer og ødelagde det hele deroppe. De brændte den simpelthen nettene der, så vi kunne gå og købe nye ind hver dag, ikke? Og det er der jo ikke ligefrem penge til. De forskellige bat, vi lånte ud til dem der, ikke? De forsvundte alle sammen. Vi kunne købe 4, 5, 6 bat om dagen. Vi havde kondicykler. Som os, der var ikke gået mere end 2 dage, så var de fuldkommen knust. Nu har vi kun 2 bordtennis tilbage deroppe, og vi er nødsaget til at låse af. Og hver gang nogen står op og bruger det, så må vi op og lukke op. Men det er sgu lidt svært med de unge i dag. Altså selvfølgelig er der jo nok noget specielt, de vil have. Men det er jo ligesom, at jeg tror ikke rigtigt, man kan løse det i medborgerhusene med de unge der på en 14-18 år. Jeg tror det ikke. Fordi det er noget helt andet, de vil have, og det tror jeg ikke, man kan løse i et medborgerhus. Ja, vi kan heller ikke låne rum, når vi er under 18. De mennesker skal være myndige for at lege det, så stoler de på en.
I stedet for at gå mod Nørrebro, som demonstrationen var anmeldt til, løb vi til Vesterbro og besatte den gamle stiftelse i Abbe Katrinesgade. Det skete sidst i oktober 81, cirka 3 måneder efter vores første henvendelse til kommunen, som vi ikke fik noget svar på, andet end tåregas og knibbelsuppe, da vi blev nødt til at tage sagen i vores egen hånd. Først efter tåregasaktionen og besættelsen af en af kommunens egne huse, følte Vejdekamp sig tvunget til at tale med os. Vi fik ikke nogen frist. Men det, der ligger i det her, det er den måde, vi har kørt hele det her på, med at have et kollektivt stormøde, der tager nogle kollektive beslutninger. Hvis vi skal ind og forhandle med Egon Vejdekamp, så skal hele den struktur laves om. Og det betyder, at grundlaget for den bevægelse her, den er simpelthen færdig. Så jeg foreslår, at vi fortsætter den her kamp nu, og vi går ikke ind til hans præmisser. Hvorfor man er her, hvorfor er ungdomshuset blevet kommet? Altså, ungdomshuset er kommet her, fordi de ungdomsklubber, der engang er, de kører enormt dårligt. Altså, de kører på den måde, at man ikke har skid at sige. Meget ensidigt. Ja, enormt.
Altså, der er en ledelse, den ledelse, den kører. Kom på diskotek om fredagen, spil bordtennis, pas sin kaniner. Der er også kun, der er sådan aldersgrænser, ikke? Mellem 14 og 18 år. Jeg tror heller ikke, det er, altså, man bliver også altså, anderledes af at være der, ikke? Man kan også se på os unge, som har været i ungdomsklubbe. Vi er blevet sådan, at det er skide svært at lave noget selv, ikke? Uden at man, altså man ved ikke rigtig initiativ, man kan ikke tage initiativ selv, vel? Fordi man er vant til, at man må kun det og det og det. Det er de voksne, der styrer det hele. Skal der ikke være altså nogen, som ligesom siger, nu laver vi det her rum, og så får det bliver lavet? Jo, der er jo initiativgruppen. Det er jo også alle sammen. Der er noget, jeg synes, der var meget positivt. Det er meget godt, at der er en gøjlergruppe og en antiskolegruppe, hvor man laver alt muligt andet end skole. Og der er en cafégruppe, en madgruppe, silketryk og rejser og agitation og køkken og alt sådan noget andet, praktisk og kedeligt. Så er der en vagtgruppe, som holder vagt. Der er stor forskel på, hvordan nogle grupper kører meget organiseret, og andre grupper, de tager det helt afslappet og roligt. Andre kun en gruppe af navn, for eksempel som Trollen eller Børnemagt. Hvor det kun er en masse mennesker, der holder sammen på samme ting, samme rum. Hvor er de grupper hen, som man skal lave noget i? Altså nu silke. Aktivitetsgrupper og sådan noget. Ja. Altså sådan noget som silketryksværkstedet og lærværkstedet og sådan noget. Det er da bare noget, hvor man spontant kan gå ned og lave, hvad man vil, ikke? Altså det er noget, hvor vi alle sammen, jeg har da både været nede og lavet med ler og kigget på folk, der har lavet silketryk og se, hvordan de gjorde det. Ja. Og jeg har da også været med til at lære at jongle og gøjle og alt sådan noget. Det er en slaske, det siger jeg så. Nå, nu er det efter smukkesummeren. Inden på Sjøling, så vi... Næh, jeg kan ikke gase, men... Det er fedt, hvis vi kan sætte masseproduktion med de der besættertegne til selv. Ej, nu er det blevet for rundt, tror jeg. Den skal være lidt mere spids. Lad den lidt mere spids. Vi er sådan underligt kvart, der går over. Det ligner stadig ikke nogen bjørn. Både i huset Magstræde, hvor man skal en måned i forvejen skal bestille tid til at lave noget som helst. Eller de ungdomscentre, der er simpelthen så etableret og fastgroet de ting, der er overhovedet ikke mulighed for, at brugerne selv kan lave, hvad de vil. Og især ikke på den her spontane måde, som det får køre på i ungdomshuset. Den bliver det overdraget til dem, der vil lave dobbelt til. Så synes jeg, at de skal have i huset.
støjkoncerten. Kan du have lille smidt også ud? Det er, jeg kan ikke tro, det er stort. Det er ikke set, det er slet ikke sådan et ungdomshus, som jeg tænkte, det er et fedt stort kollektiv. Her, ikke? Jeg føler ikke, at jeg kan opføre mig, som jeg har lyst til herinde, ikke? Så selvfølgelig... Selvfølgelig under ansvar, ikke? Jeg render ikke under generer mennesker, men jeg kan ikke gøre, som jeg har lyst til, når jeg går galt, men jeg skal påtage mig en mulig rolle, ikke? Hvis jeg skal leve uden for det her hus, ikke? Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke klare det, vel? Altså, lige meget hvor jeg ikke skal sætte mig en eller anden sådan, med mindre at jeg vil have, at folk render rundt og roer efter mig på gaden, ikke? Og bliver enormt galt på mig. Kan du ikke bo hjemme hos dine forældre? Det har jeg ikke gjort lang tid. Hvorfor? Jeg flyttede, da jeg var 14, fordi jeg kunne ikke sammen med mig. Med min far, vi skændte sig, og det ødelagde simpelthen det hele for alle de andre, der boede der. Og så vi gik rundt og spredte dårlige lips hele tiden, så blev vi bare enige om, at jeg flyttede. Jeg kommer igen, og jeg flyttede. Så hvis jeg går op på sådan noget, et eller andet kontor med sådan noget boligkontor, ikke? Med lejligheder, der skrives ned og sådan noget, hvor man nogle gange kan få en lejlighed, ikke? Det kan jeg ikke, for jeg får bare ved, at jeg skal skride hjem til min forældre. Det vi er vidne om, det er, at der blandt andet er mange mindreårige derovre, der blandt andet sover om natten. Og det kan vi da ikke fra det offentlige betale tilskud til. Tværtimod har vi ovenkøbt pligt fra det offentlige at følge netop, når der er taler om mindreårige børn, hvordan deres adfærd er under sådan forhold. Nej, men altså, de unge dernede, de vil lave det på deres egen måde. De kan ikke bruge de tilbud, som kommunen har. Det er faktisk, de lavede deres egen tilbud. Nu kører vi bag igen til udgangspunktet. Nu kører vi her. Vi har tilbudt at gøre, at de organiserer sig på en sådan måde, så de opfylder rammerne for at kunne få tilskud. Hvis de organiserer sig på den måde, så blander kommunen sig overhovedet ikke i, hvordan det i øvrigt foregår. Jamen altså, skulle man så ikke forsøge at lade de folk få lov til at komme med til at bestemme deres egen udvikling? Altså vi for eksempel at sige, nå, men så får I lov at leve nogenlunde på jeres betingelser for at se, hvordan det går. Jo, det kan man da også for voksne mennesker. Men nu har jeg startet med at sige, at man er personligt myndig, når man er 18 år i Danmark. 18 år. Og det vil sige, at der skal være en ledelse, der er over 18 år gammel. Men medlemmerne kan da godt være under 18 år. Jeg mener, det der, hvor man vælger nogle repræsentanter til at udføre nogle ting for en, det mener jeg ikke er demokratisk. Det er vores ideologi, ikke? Det er, at demokrati, det er, at folk her og nu i deres hverdag, ikke? At den enkelte person, der kommer her ind i huset, han kan lave den aktivitet, han godt vil. Han skal ikke først have det op på en bestyrelse, ja, og spørge dem, ikke? Han har selv indflydelse. Vi vil mærke, at vi som enkeltpersoner har indflydelse på, hvad der sker omkring os. Men er der noget i vejen med, at der er en, der er ansvarlig? Hvad er der i vejen med det? Så tager vi jo ansvar for de andre. Og vores ideologi er også, ikke, at meningen med det her ungdomshus, ikke, det er, og nytænkningen, ikke, at folk skal lære at have et ansvar. Og jeg synes, det er synd, at vi får taget det ansvar fra os ved at leve ude i systemet og i skolerne, hvor vi bare får lov til at vide, hvad vi skal gøre, hvad vi ikke skal gøre. Og går vi hen og får en bestyrelse, altså det... Ja, så tager de ansvar for os, ikke? Og så kommer der altså simpelthen, så kommer der klumper i den ideologi, vi har, ikke? Og vores krav, ikke? Som vi har stillet. Døde i 14 dage eller sådan noget, ikke? Nej, det havde det ikke. Ej, det er fandme lige døde. Nej, det havde det ikke. Gang med at lave den. Ej, men ved du, vi har sat planen op nu, ikke? Og så er der ikke ret meget at tage fejl af, ikke? Nej. Og hvis folk har andre idéer end planen, ikke? Så
er det da ikke mere umuligt, at man kan komme og snakke om det? Om det er lige så vildt, at han går i gang med, så bliver væk to dage, ikke? Jamen, jeg synes ikke, at folk bliver væk to dage. Nej, men altså, det var dem, der arbejder med det, som træner, som kan være søvnet. Ellers må der være en lille klar forstå, hvordan det skal se ud af et andet. Flere tallerkener! Hvem er de her? Vi laver mad tre gange om dagen, ikke? Til aftensmad. Der laver vi sådan noget normalt sammenkogt varer. Og så også salat til og ris. Vi kører normalt med et lille underskud, fordi det er ikke, ellers ville det nok blive lidt for dyrt. Ikke? Altså det plejer at koste 5-6 kroner at lave mad. Jeg har lige smidt mig af føen. Jeg troede, dåsen var der. Skal der ikke nogen kød? 6 kroner, skal han have. Har vi kun nogen kød til den der til gode? Hvem er den her ved at lave? Johannes, kan du have mad? Det køkken, vi har nu, ikke? Det har vi ikke haft særlig længe. Vi har haft det i cirka en måned, hvor, altså, hvor der var nogen, der kørte det i begyndelsen, lige da det blev lavet. Og det gik hurtigt i vasken, og dem så man aldrig mere. Så var nogen, der bare gik ind og købte lidt ind og prøvede at køre det på sådan mere eller mindre anarkistisk basis, hvor der ikke var nogen, der direkte stod for noget som helst. Og det gik faktisk også udmærket. Der var det problem, at når man gjorde rent, ikke, så blev alting ødelagt og ribet og sådan noget til om morgenen. Så var der nogen, der kubede det, ikke? Altså de gik ind og sagde, nu stod de fandme for det. De er ikke nødvendigvis med til at lave maden, vel? De sørger bare for, at der bliver lukket, og at der ikke er nogen, der kommer ind og stjæler og røver mig. Til at lave, altså rydde op efter sig. Det gør de ikke. Og så gør jeg det selv. Ja, ikke alle. Stort set. Altså. Men jeg har truet af skillige, og jeg har også en kniv. Kniv? Ja. Og der hænger også en plakat op på væggen. Hold op med den plakat. Og altså, jeg kørte helt klart frem, ikke? Altså, jeg satte en annonce i København og sagde, leder haves og folk søgelser. Og så kom der selvfølgelig en hel masse mennesker, der meldte sig, og vi gik så i gang med at besætte det her hus, ikke? Ja, folk er stort set tilfredse med mig som leder, og jeg kan heller ikke se nogen grund til at ændre den beslutning, altså. Der er nogen, der har prøvet at omstyre den, men dem fik jeg altså smidt ud og likvideret på en eller anden måde. Det er sådan noget, altså sådan noget må man gøre, ikke? Jeg har personligt, synes jeg nok, det er lidt ulækkert, så jeg lader også andre om at gøre det, men. Altså, der skal ligesom være nogen, som bestemmer, ikke? Der skal være noget, som nogen, som folk siger, her der har vi en mand, ikke? Han har virkelig hammeret i den højre hånd, ikke? Og han kan slå til. Nogle bruger knibler, andre bruger gas.
Tæv det får vi alle. Se nu bare på Mads, jeg vil fortælle jer, baby. Vi fortælle jer, baby. Vi fortælle jer, baby. Indtil vi dør af gas. Huse andre smider sult. Vi holder fælles møde, så er der en, der råber tud. Vi holder fælles møde, baby. Jeg mener ikke, vi skal synge en sang. Nogle bare IKEA, andre river ned. Så sidder der en gruppe, og så ryger de en fed. Ja, fyrer, baby. Det her vi fyrer, baby. Det her vi fyrer, baby. Indtil lortet brænder ned. Det er jo klart, at det øjeblik, vi hver for sig har lov til at gøre, hvad der passer os, så er det en ultraliberalistisk opfattelse. Og det er altså en meget, meget gammeldags opfattelse. Jamen gør hvad jeg sagde, så passer en selv. Hvordan? Altså, der er jo en vis ansvarlighed. Nå, hvis der er en vis ansvarlighed, så er det bare at få navnene på. Så er vi jo der, hvor jeg beder om. Det er noget med, nu kan man sige, hvordan folk sidder og snakker om, han skylder den der, og der var den der, og så var noget med, at der var nogen, der købte det der. At man simpelthen laver en huskassebog økonomi med 6 spalter, er der ikke 6? Der er caféen og køkkenet og biografen, ikke, og infoen. Og bageriet, ikke? Det er 5 spalter, ikke? Og så kører man bare regnskab ind der, ikke? Og så har man hele tiden noget det, åbne bøger selvfølgelig, og så har man hele tiden tjek på økonomien hele tiden, ikke? Og så kan man godt overføre penge, ikke? Så kører man det sådan fælles på en eller anden måde. Det er noget, som jeg synes, der skal laves her, ikke? Fordi så bliver man fri for alt det der. Er der nogen, der har noget imod det forslag? Og at vi laver nogle skemaer, hvor alle de forskellige grupper, der har med økonomi at gøre, slår økonomi op. Og så simpelthen lægger i det op. Så en gang om ugen kan man have et økonomifællesmøde, hvor man går rede for, hvordan økonomien er. Det kommer der en fra hver gruppe til det møde. Nej, fællesmøde, ikke, hvor der bliver bliver sagt sådan og sådan af det. Altså, det skal være så åbent. Det skal være nogen fra alle. Det er så det, jeg tror mest på, det er, hvis vi kunne køre helt uafhængigt af kommunen og staten, ikke? Og selv opretholde os selv for penge. Ja. Og jeg tror, hvis man skal have de penge, eller hvis man får nogle penge, så er det sådan noget med, at man skal skrive, hvad man vil bruge de penge til, ikke? Eller man skal skrive under på et eller andet med, de penge skal bruges til det og det. Ikke? Ja, men bilen har sådan set. Ja, det tror jeg, man gør. Og så kan kommunen også presse os ved at sige, at hvis I ikke gør det, så får I ikke flere penge. Det kan slet ikke køre på den måde med, at det er gamle politikere, der sidder og tager de beslutninger. Det er gamle mænd, som sidder stadigvæk med deres drømme fra deres unge dage, som de gerne vil have går i opfyldelse og sådan noget. De har ikke en skid, de har tænkt simpelthen ikke en skid. Altså, det er på tide med noget nytænkning og sådan noget. Det er det, vi mener, det er, det er nytænkning. Som er imod skoler. Det er ikke et eller andet, det er ikke et eller andet fast afmål, vel? Altså, her er en ramme for idéer, ikke også?
for folk, som synes, at de almindelige skoler, de er for arvet også. Altså, men der er ikke nogen, som kommer og spørger om, hvad det egentlig er, der er vigtigt, at folk de lærer, vel? De får bare lov til at lære et halvt muligt dødkedeligt stof, ikke også? Og det synes vi er noget lort, ikke? Og da det er vores erfaring, at man ikke bare kan skrive store læserbreve og fortælle det i radio, ikke også? Fordi så er der ikke så mange folk, som gider lytte til det, vel? Så laver vi nogle aktioner for at få folk til at vågne en smule op, ikke? Ikke sidde og vente på systemet. Man vil ikke vente på, at kommuner og stat kommer og giver os noget. Så vi får ikke noget. Vi har mangel på boliger, vi har mangel på steder at være. Vi har mangel på steder, hvor vores bevægelser og organisationer kan arbejde. Og så gør man det bare. Så tager man det, fordi man får det ikke, hvis man venter. Hvad er det, det hedder? Frihed er ikke noget, man får. Det er noget, man tager. Meget, eller ikke kun politiet, også Vejlekamp er meget med til at gøre den aggression mod systemet til noget destruktivt, noget negativt, ikke? Når man hører ens venner få tæsk af en civilklædt betjent, ikke? Som de ikke engang vidste var en betjent, og kommer, hvad var det, 14 dage i isolation, han har lige været på retssagen i dag, ikke? Og det gør også os andre gale, ikke? Jeg hørte bare, at der var skudt vagt igen. Ja, det var i forbindelse med. De vil have været inde for over, og ventede det i Lars, og så tager politikken og sådan noget. Det var selvfølgelig klart, at så flippede stridsen ud over det. Gik vi igennem hovedbanen og syngede sådan noget, ikke? Og bankede på politiets ruderne. Stod der en uro og sådan noget, så sagde jeg, hej uro, de så nemme at gennemskue. Selvfølgelig så var der bare tre af dem, og så stod de bare tæskeløs på folk. Der var også på et tidspunkt, hvor de sendte hunden efter os. Ja, så kom der hunden, og de stod med pistolerne fremme. Sikkerhedsskolen. Hvad laver I? I sikkerhedsskolen, de sørger for, at der er vagter til stigen, som man skal kravle ned af for at overhovedet komme ind i huset. Og sørger for, at nu har vi et problem med, at der er nogen, der skal smides ud, som de har fået i karantæne. Og sikkerhedsfolkene, de skulle så egentlig sørge for at få dem ud. Det er også for, at der ikke kommer uroer og junkier ind, og det skal de også forsøge at klare. Ligesom de er allieret med foreningen for anti-junk, som også er i huset, for han kan hjælpe, som junkie ikke kommer ind og så. Men nu shopper, jeg kommer lige nok i lavrummet. Torben og Brian, jeg er her nu. Lige under interviewet. Vi venter lige lidt, ikke? Så det er altså ret vigtigt, mand. Okay. Det er altså de tre bedste rødder, der er herinde. Og her tager du mig. Hvorfor kalder I for mig hen? Jamen, vi skal bare have folk samlet, mand. Altså, der er ikke nogen. Der er panik. Det er nogen, der har haft voldelige tendenser og slået på nogle folk, og vi mener ikke, at det er rigtigt, at de skulle kunne være i huset, og så andre mennesker holder sig væk på grund af, at der er med nogle aggressive tendenser. Så har vi gjort det sådan, at de har fået en uges karantæne, men den overholdt de ikke. Og så har de så fået en uge oveni. Og nu er de oppe i stigerummet igen, og vi regner med, at de får en ekstra uge. For det, så folk kan føle sig trygge ved at komme i hus og kan gøre alt, hvad man har lyst til at lave. Tænker de, nå, hvad fanden, mand, er det det, de vil have et ungdomshus til at gå og skrive på væggen og sådan noget? Nej. Men helt ærligt, det er rigtigt, hva'?
Jeg synes sgu da helt klart, det er fedt med væggeaviser, så man kan få lov til at udtrykke, hvad man mener. Det synes jeg også. De hjælper bare ikke en skid, så bliver strømmerne, så tænker strømmerne bare... Og hvad er det så skidt for dem, mand? Hvis vi skulle være, som de gerne ville have os, mand, hvordan skulle vi så være? Det skulle da ikke, det har ikke noget med det at gøre, altså. Lige mere venlige og gode, så skulle vi redde ind i rejde. Nå, jeg går da heller ikke ud, når strømmerne kommer der dels. Jeg synes heller ikke, vi skal tænke en skid på, hvad andre synes om det her hus. Det er os, der skal bruge det. Nå, jeg er både til vand! Hvem er au? Så ovenpå der er noget i knoser. Puh, er det lige sygt røgbombe op på dampen, mand. Der er stæk, der var der. Så er der bukser, mand. Men så må man give ham en advarsel. Så kunne man have givet ham en advarsel og sagt, du næste gang, så, du, så smider han en til. Og så... Man kan ikke bare sige, ud, og det er nu. Jeg synes, alle, der fra nu af skyder, de der skal ud. Måske ikke en uge, men så en dag, og det skal også, han skal også ud. Eller i tre dage. Jeg skal gøre sprøjsomt opmærksom på, at det er noget, han går og laver. Han skal ud. Det synes jeg er for meget. Der er folk, der sover herinde. Der er nogen, der vil give ham til. Nej, han skal have buksevand. Han har altid været den dårligste. Han har været under bukserne. Og han har også smidt meget af sit tøj. Det er ikke, altså det er sgu ikke. Der er mange, der flipper i det. Det er så tør I, at det ikke kommer frem. Det er for så er det for meget, der er på det, der foregår på. Hvad siger du? Jeg kan godt gå og tæve i morgen. Klokken halv 10. Vi står i café. Der er ingen, der vil tæve. Jeg skal nok stå i café. Det er noget, der vil tæve på dig. Jeg skal bare buksevand. Selvfølgelig også klart ikke, at der er mange, der kommer her og tror, at der ikke er brug for dem, fordi der er ikke brug for dem nogen andre steder. Og de... Så laver de bare det samme lort herinde, som de laver ude i samfundet, fordi de ikke ved andet. Ja, det er godt. Lige ved med det. Smil for det. Skål, har du også far, mand? Yeah, jeg vil holde spændende her, du er fingre. Jeg er herinde for at ryge noget has og sådan noget. Det er hyggeligt. For at mor mig. Boykot hede, man skal spørge aktiviteter i huset i stedet for, ikke? Nå ja, så vi... Hans ryger den kun om fredag. Tyst dig dog, mand. Du går da bare i gang, mand. Du går da bare i gang med hovedet, John. Det er snyd, det gør jeg ikke, mand. Det er streng. Jeg nåede slet ikke at tale færdig, mand. Hvad jeg vil sige? Så jeg har ikke, fordi jeg kender nogle mennesker og sådan noget. Jeg går ind på huset. Og okay, aktiviteterne, de skal også være der, mand. Det er bare sagen. Så det er godt, at der er masser af folk, der bare går rundt og nyder at være herinde. Viser det, at det opfylder en masse funktioner. Jeg synes, det er for meget, at der er nogle folk, der bare kommer herind, ikke? Og så går de igen, lige så snart det bliver mandag, der er rengøringsstips, ikke? Jeg synes, det er godt, det du sidder og siger, I mindre... Men ved du hvad, sådan, altså... Jeg synes, altså, hvis man kører det der, som du siger, der fuldt ud, ikke? Så ville det komme til at se ud, som det ser ud oppe i frihasen. Der er nogen, der har ansvarsfølelse, der er nogen, der gør rent. Ind ad gangen. Men jeg synes, at alle skal føle, at de har den ansvar. Jamen altså, hvis de opdrager med, at de ikke har noget ansvar, så er det sgu da på tide, de lærer det, mand. Og ja, så skal de lære det i et ungdomshus. Jeg synes blandt også, de skal lære det. Nu lærer de ikke i et eller andet ungdomsklub. Det kan også være, de er ved at lære det. Ja. Jeg synes også, de skal ikke lære det med, de skal presse. Jeg synes bare ikke, vi skal sige, sådan er det, og så skal det bare køre. Jeg synes, de skal gøre det. Det er ingen, der siger. Altså, man kan ikke sidde og gøre sig til en eller anden moralsdommer over, hvad der er aktivitet, og hvad der ikke er aktivitet, og hvad der er vigtigt at lave her i huset, og hvad der er vigtigt at lave. Og sidde og bedømme ting om, hvordan huset skal fungere, hvordan det ikke skal fungere. Det er da op til den enkelte, hvordan det fungerer. Vi tror på, at folk med deres egne ord, selvom de ikke er dygtige til at formulere sig, så Vejdekamp kan forstå det, at de kan fortælle nogle ting, og de kan gøre nogle ting. Og det her, det er ikke kun en kamp for at få et ungdomshus. Det er en kamp for at få lov til at skrive duplikerede skrivelser til kommunen. Det er et kamp for, at fællesmødet kaldes demokrati. Fordi han tror ikke på et fællesmøde demokrati. Det er også en kamp for, at hvis vi synes, det er for besværligt at sige initiativ, ikke? Og så skal vi have lov til at sige initiativ. Altså, det er ligesom, at vi mener, at vi skal fungere på nogle helt nye måder i det her samfund, ikke?
Vi mener, man skal tro på folk, ikke? Man skal ligesom bygge det på en tro på folk. Det her hus, ikke? Det har også en udvikling, ikke? Eller at skal over en masse svære steder, ikke? Hvor det simpelthen er skide hårdt, ikke? Men altså, vi må bare kæmpe videre, ikke? Vi ved, hvad det er, vi vil frem til, ikke? Vi vil frem til, som Anders siger, ikke? At alle har et ansvar for det her hus. Jeg skulle lige så meget på skiden som alle andre. Men jeg alligevel, altså... Jeg er i hvert fald tjek på, at der er brug for mig. Og det har jeg lært. Det vil jeg også give videre, ikke? Altså. Og det må ligesom vokse, ikke? Altså, strø sin frø, ikke? Altså. Ungdomshuset i Abel Katrinesgade bestod desværre kun 3,5 måneder. Den sidste tid var meget præget af vold, hærværk og et par enkelte brandstiftelser. Både kvarterets lokale rockere og uropatruljen, som ofte ikke var til at kende forskel på, fik afløb for deres aggressioner ved at chikanere og banke os, når vi gik alene på gaden, eller ved at kaste sten mod husets vinduer. Da vi var meget magtesløse og splittede overfor både de problemer, der kom udefra, og vores egne problemer med sump i huset, forlod størstedelen af initiativgruppen efterhånden huset. Så midt i februar måned kunne politiet rydde huset helt uden besvær. Men kampen fortsætter, og nu gælder den kollektiver til børn og unge. Og bevægelsen hedder nu BZ. Systemet er rådent, korrumperet og stivnet. Vi har aldrig som 60'er-generationen valgt at droppe ud. Vi er simpelthen aldrig kommet ind. Derfor anerkender vi ikke systemet. Det anerkender jo ikke os. Det er snart et halvt år siden, initiativgruppen tilsendte Egon en ansøgning om et ungdomshus. Den blev ikke engang læst af overpamperen, fordi den var duplikeret. Vi har væbnet os med tålmodighed længe. Meget længe. De første besættelser, vi lavede, var mere eller mindre symboliske. Vi forsvarer os ikke med vold, men vi blev mødt med systemets vold. Vi har næsten alle efterhånden oplevet at blive båret ud af en eller anden tom bygning. Vi er tæsket rundt i gaderne, for tårgas, vi er skygget af civile betjente. Sover 17 personer i en celle brændt til 2, uden mad i op til 18 timer. Vi er tæsket op til 6 betjente på en gang, mens lungerne var på vej ud igennem kæften på os. Hvem har lært os at bruge vold? Vi er systemets lort, og vi kan ikke fejse ind under gulvtæppet, så vil tæppet rådne op nedefra. Derfor vil vi kæmpe for vores ret. Vores ret til en bolig, vores ret til et arbejde, og vores ret til at forme vores eget liv. Længere har vi væbnet os med tålmodighed. Nu har vi væbnet os med lokummer og mursten. Hør efter, Anker Egon. Vi er trætte af at vente. Blodet, det flyder, for det sår vi får, og de blank pussede støvler. Hey, kom til det! Kom on, vi laver de støvler på det! Meget god, ikke? Hey, ikke at beklage, i hvert fald.
Der sker meget i den. Den er jo kun lige begyndt af, der kommer meget mere i den. Jo. Gør der ind? Ja, kommer i kødhakker og... Ja, vi kommer i kødhakker. Det var dumme kugler, der er virkelig spænding den der. Tæppet er for, så se da, om du er alene, når du går. Drik et øjeblik
er det klare vand, for du har været så fri, som du overhovedet kan blive denne gang. For her var du kun et medieflip. Der er nogen, der siger i morgen kommer aldrig, og du fandt venner, før det var forbi. De vinker derude og venter på, at du skal blive fri, fuldstændig fri. Kun et øjeblik, uden bånd, uden formen af real. Liv, liv, fuldstændig liv. I morgen er du fri af utopi, for i morgen kommer.